Danmark er på vej ned. Ytringsfrihed. Janteloven sviger. Danmark gør frihed til virkelighed. Det offentlige tæver os med fejeknæb. De gamle er stolte. Fordom er fællesskab. Vi røde, de er hvide. Socialt indskrænkes. Snaps, Tuborg og Carlsberg. Lykke giver ulykke. Cykler afsted. En hver er sin egen lykkes smed. Sommer, solskin og en iskold tår. Kapitalisme er magt. 1992. Danmark annekterer USA's tendenser. Barnevognen er fyldt med tillid. Skatten skader. Verdenskendt litteratur. Ligusterhængens stramme bånd. Verdens gladeste nation. Selvfed ironi. 1968. Når jeg siger Danmark, hvad for et ord tænker du så på? Fællesskab. Fællesskab. Finland. Siger Danmark, hvilket ord tænker du så på? Frihed. Frihed? Frihed, selvfølgelig, man. Det er det bedste land, man kan leve i. Danskerne gør det bedst. De tre gule prikker, blå, rød, diskussioner bliver til patroner, Dannebrog, Dannevanger er alt imellem. Flygtningens frygt, nye nuancer, Danmark er frihed.